Jeg har virkelig glædet mig til det her, for jeg har sådan min stemme den her morgen. Den er som om, at den er i familie med det, vi hører her. Ja, men du smiler også hele Femøren. Det er jo Papa Bues Viking Jazz Band. Ja. Det er et nummer, der hedder Ny Boders Pris. Et nummer, der i 1959 gav orkestret et stort gennembrud herhjemme, og som også er med naturligvis i den her nye bog, der hedder Papa Bue. 20 fantastiske år med Papa Bue. Utrolige anekdoter og oplevelser i 5 verdensdele med Danmarks gennem tidernes største jazzorkester. De rejste rundt i hele landet og i over hele jordkloden faktisk, og arbejdede sammen med musikere som Ben Webster, John Mogensen, Bjarne Liller. Særlig kendt er Papa Bue for sangen Sidder på et værtshus og temaet til Olsenbanden-filmene. David Rehling fra Dagbladet Information var en af de begejstrede lyttere. Papa Bue var et vidunderligt swingende orkester, som man simpelthen bare blev i så godt humør af at lytte til. Og en gang imellem var der også mulighed for at danse, og når de spillede, så kunne folk næsten slet ikke styre sig af iver for at komme på dansegulvet. Bandet havde skiftende besætninger, men altid med Arne Bue Jensen i centrum. Jens Sølund var også med i 20 år. Godmorgen, Jens. Ja, godmorgen. Kontrabassist, og nu altså forfatter til den her bog, der hedder 20 fantastiske år med Papa Bue. Utrolige anekdoter, skriver du endda på forsiden. Kom med en af dem. Ja, men der er jo altså mange. Altså, jeg vil sige, at Arne Bue var meget slagfærdig, og han havde enhver form for forstillelse. Han var virkelig en legende med mange af de der bemærkninger og ting, han har sagt igennem sit liv. Det er ting, jeg synes, man burde brede ud til en større gruppe af mennesker. De helt var klar over, at det ikke bare var musikken, han var også bagved. Det var han en fantastisk menneske. Mm. For eksempel kan jeg sige, at vi blev ofte interviewet, og jeg kan huske en gang, hvor jeg tror, det var Ude og Hjemme, der havde et interview med ham, hvor de så spørger ham blandt andet, som han jo ikke kunne fordrage, de spurgte om den slags ting, og synes, det var helt tåbeligt. Han blev spurgt om, hvad er deres yndlingssal? Og han kiggede med åbne på hende. Og så sagde han, det ved jeg sgu ikke, sagde han så. Hvad er deres yndlingsfarve? Det ved jeg, det, ja, deres helt ærlige undskyld, sagde han, det ved jeg da ikke. Jamen, vi plejer at spørge, når vi laver de her sådan features her, så plejer vi at spørge om den slags ting til de kunstnere, vi snakker med. Og hvad så deres yndlingsdyr? Så kigger Arne på hende og siger, røde ål, ubetinget, siger han så. Så siger hun, røde ål? Ja, røde ål skal ikke have mad, det er selv mad. En anden gang var der en, der sagde til hende, til ham, hvordan har de det med CO2? Så sagde han, jeg må nok helt ærligt indrømme til ham, jeg har ikke set etteren endnu. Så han var lynhurtig på mange måder. Ja. Og hele bogen er altså, skal vi sige, kun bygget op med anekdoter. Jeg har valgt at lave bogen i anekdoteform for de 20 år, jeg var med. Fordi en biografi, synes jeg ikke, jeg vil lave det, jeg er blevet opfordret til at lave. Men det vil jeg ikke, fordi jeg har ikke været med de første 10 år orkester og de sidste 20. Så jeg synes, det skulle være fra den periode, som jo også måske var orkesterets glansperiode. Men den her slags små fortællinger og de små anekdoter, skrev du ned undervejs i dine 20 år, eller har du... Nej. Det er faktisk meget sjovt, for jeg kom på Facebook for 3-4 år siden. Og så var der nogen, der spurgte, kan du ikke fortælle nogen af de der historier? Og det gjorde jeg så der, og så er der mange, der har opfordret mig til at udgive dem i bogform, og det var egentlig starten på det hele. Mm. Og så det er egentlig revet frem af erindringen, alle de ting, der står der i den bog. Og så har jeg altid samlet mange ting med de skrapbøger, og har utrolig mange billeder og udklipper og alt muligt andet, og dem har jeg så kunne bruge ind i den her bog her, mange af dem. Nu hørte vi før et lille klip med David Rehling fra Information. Han har læst bogen. Han er også Papa Bue-fan, skal vi måske lige sige. Han siger også sådan her. Prøv at lytte med. Jeg synes, der er to ting, man oplever, når man læser bogen. Det ene, det er en glæde ved at mindes Papa Bue og hvor godt et orkester det var, og hvor mange spændende kunstnere, de havde til at optræde for sig. For eksempel sådan nogle typer som John Mogensen og Otto Brandenburg. Den anden del af oplevelsen ved at læse bogen, det er en form for sørgmodighed over, hvor hårdt orkesterlivet har været.
De har jo rakket land og rige rundt på evige turnéer og spist dårligt og ikke fået sovet ordentligt. Plus, at det går som en rød tråd gennem bogen, at de drak jo alt for meget. Ikke Sølund, for han bestemte sig tidligt til at lade være, men de andre befandt sig jo jævnt hen i en bims, der gjorde, at de endda kunne have svært ved at gennemføre en koncert. Og det efterlader en med nogen vemod. Ja, de andre befandt sig i en bims, kaldte David Rælling det. Jens Sølund, hvor meget blev der rent faktisk drukket? Jamen, jeg synes, det er stærkt overdrevet. Jeg ved godt, at der er mange, der siger det, og det er der også sket nogle gange, men i betragtning af orkestret eksisterer i så mange år, så er der meget få gange, der har været noget problem med det. Alle koncerter, alt er blevet gennemført, så det, den køber jeg ikke helt, den der. Det gør jeg ikke. Men der er blevet drukket fadøl? Der var nogen, der tog lidt mere. Ja, og der var der nogen, der tog mere, end de havde godt af, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at Arne selv var hård ved sig selv, men havde en fysik, så han kunne klare det, og han gennemførte tingene. Bjørn Liller havde også lidt problemer, men det var, fordi han var ikke sådan stærk, fysisk stærk. Så han havde problemer med det. Han holdt op i god tid og rekreerede sig nogle år på Bornholm, og kom, før han kom tilbage igen. Og det var rigtig godt for ham. Og så fik han jo senere den store hit med Ensom Dame. Det under man ham jo virkelig. Du, men det, ja. Ja. Nej. David Rælling siger, at det er lidt sørgmodigt at læse om, hvor hårdt orkesterlivet har været. Er det også sådan, du tænker tilbage på det? Nej, overhovedet ikke. Altså, det var hårdt. Det var afsindigt hårdt. Og jeg holdt også selv op, fordi de sidste tid, vi spillede i orkester, der var der mig, der stod for det. Og det besøg, det var inden internettet var der, og ikke engang telefaxen var til hjælp. Og når man sad og skulle forhandle aftaler og kontrakter med Japan eller Saudi-Arabien, eller hvor nu kunne være henne af Australien, så var det altså, at det var noget, der foregik på breve og med telefoner på natten osv. Derudover så havde man sin familie, når man var hjemme, man skulle passe også, og ja, altså, nogle gange så blev der ikke mere end 3-4 timer søvn i døgnet. Så det var afsindigt hårdt, og det var også en af grunden til, at jeg stoppede. Men og det har også været en af grundene til, at der nogle gange er nogen, der har taget en tår over tørsten. Og, fordi det var afsindigt hårdt. Jeg kan nævne, jeg kan huske for eksempel et tidspunkt, hvor vi spillede en torsdag aften i Rørvig, fredag aften i Toronto, Canada, og søndag i Høgernæs, Sverige. Så kan man forstå lidt om, hvordan det var rakt rundt. Man kunne også spille i München den ene dag, så Brønderslev den næste aften, og så i Stuttgart, og så i Göteborg. For eksempel. Jeg nævner nogle af de ting, som vi har været ude for. Og et det var altså afsindigt hårdt. Er et af de numre, I garanteret spillede med jævne mellemrum, det var den her. Ja, det her det er Schlafe mein Prinzchen, gennembrudshittet i Tyskland, hvor I jo også, Jens Sølund, kom rigtig meget og spillede mange koncerter. I spillede også, som du nævnte også lige, en del i Asien. I må have været ret eksotiske derude. Ja, det var der også, og med det hele taget, altså, vi kom også til en Jolins at spille i 1969, og Arne Bue fik overragt borgmesteren byens nøgler i New Orleans, som var jazzens fødeby. Det var jo meget stort, og det var jo fantastisk at komme til Australien og Japan, Indonesien var vi hver år i flere år spillet i 2-3 uger, og Hongkong, Singapore, Malaysia. Altså, vi rejste rundt derude i Østen 2-3 måneder hver eneste år. Det var da fantastisk. Hvad var det sådan i al ubeskedenhed, orkestret kunne, som hvad skal man sige, som gjort hele verden gad lytte? Ja, det er svært at sige. Altså, det har meget at gøre med, at man rammer på et tidspunkt, som nu spiller du Schlafen og Prinsen, at man rammer det på et rigtigt tidspunkt, hvor det pludselig bliver en hit i Tyskland. Den var faktisk 44 uger på hitlisten i Tyskland, det nummer der. Det er jo fantastisk, at man har jazzorkester, som instrumentalt kan lave sådan en nummer. Men det gør jo også, at vi kunne komme tilbage år efter år og spille koncerter rundt omkring i Tyskland. De samme folk kom, og de ville bare høre, at bare vi spillede det nummer, så kunne vi sådan set gøre resten, det vi ville. Så det var ikke meget held, kan man sige, at vi ramte den ting på det rigtige tidspunkt. Du var med frem til 1986. Ja, det var jeg. Hvorfor sagde du farvel? Jamen ja, jeg stod jo, som jeg sagt, for orkestret på den tid, og det var afsindigt benhårdt, og det kostede jo også skilsmisser flere steder i orkestret.
Og jeg havde lyst til at leve et almindeligt liv med min familie. Der var ikke meget muligt for at have et familieliv, når man spillede så meget, som vi gjorde. I 1986, der havde jeg lavet 272 jobs. Et arbejdsår på 220 dage, så kan du selv regne ud, at det var, altså, det var meget hårdt. At man både skulle spille det, men man også skulle arrangere det over det, transporter og alt muligt andet, hotel og så videre. Så jeg fik en mulighed for at komme væk. Min bror, som havde et ingeniørfirma, tilbød mig et arbejde der, og så kunne jeg leve et normalt liv. Så det gjorde jeg så fremover de næste 14 år. Den var jeg der. Og her 30 år senere, der er det så blevet til en bog, Jens Sølund. Tak fordi du gad at fortælle lidt om Papa Bu, om din bog 20 fantastiske år med Papa Bu. Ja, selv tak. Utrolige anekdoter og oplevelser i fem verdensdele med Danmarks gennem tiderne største jazzorkester. Og så skal vi da næsten lige til sidst tage den her med Bjarne Lilla. Sidder på et værtshus nær ved gammel strand, brugte hver en skilling, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, klokken er vist fem. Ringede til konen, se at komme hjem. Hjem til skideballen, hvor her bevares. Man har været borte i døgn. Hvorfor blev man væk? Tja, det skal jo forklares. Men nu tror jeg nok, det er løgn. Man vil bare sidde, få en lille tår, glemme alle pligter, ligesom i går. Endelig var det lørdag, man kunne slappe af. Så faldt man i vandet, i et mundret lag. Sammen med de andre, en tur ud i solen. Rigtig ud af fø og så frem. Glem hvor tid og sted, der var klister på stolen. Hvordan skal man så komme hjem? Sidder på et værtshus nær ved gammel strand, brugte hver en skilling, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, ballet er forbi. Skaffe til en sporvogn, finde linje 10. Bjarne Lilla og Papa Bu's Viking Jazz Band.